med at søge det omdelte ark, den sigende i dag, fryd, vi ser. Det er nummer 402 i den danske salmebog. Den sigende dag med fryd, vi ser. Evig Gud, Herre over liv og død. Tak for menneskelivet her på jorden, som du har skænket os, og fordi du sendte din søn, Jesus Kristus, for at dø og genopstå for dine elskede børns skyld. Mind os om, at du i nu allerede har givet os til din død og i din opstandelse, så vi ikke længere lever bare for at dø, men for at din kærlighed skal vare til evig tid. Tak fordi vi har hinanden, og for alt, at du gav os Peter, som du er død. Tag du hånd om mig, og før mig nådigt op til dig på den yderste dag. Vær du selv til stede hos hver enkelt af os og sørge over Peters død. Men skænk os ved tro på den korsfæstede og opstandede Kristus, mod, trøst og frimodighed. Indskærp os som det vigtigste her i livet, at elske dig og elske hinanden. Det beder vi om i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Alle veje fører til Rom, hedder det som bekendt. Men hvilke veje fører til os selv? Det er et langt vanskeligere og dybere spørgsmål, som man vil blive forbløffet over, hvor forskelligt vi besvarer. For roen til sig selv er ikke fastlagt fra begyndelsen. Godt begyndt at have fuldt, siger man ganske vist. Men vejene kan i løbet af vores liv tage nogle gevaldige sving, hvor vi jævne mellemrum og tage turen ud i det uvejsomme terræn, og på ny lære og indstille kursen. Og det besynderlige er, at det først er til allersidst, vi for alvor kan gøre en tilnærmelsesvis status over, om vi nåede hele vejen igen til os selv. Peter, som vi skal vise i dag fra den lyse kirke, hvor han trofast støtte gudstjeneste hver søndag, når han kunne, ikke alene kom til sig selv, men var sandsynligvis fra begyndelsen af sit liv rigtig god til at være sig selv. Til verden kom Peter den 27. februar 1942 i Tyskland. Han var krigsfar. Faren var gartner og udsendt som soldat i Rusland.
først hjem til familien, da Peter var 7 år gammel. Pengene og livsomstændighederne var i den periode udfordret for Peters mor, der imidlertid gjorde, hvad hun kunne for at give Peter sit eneste barn, så god og tryg i barndom og opvækst som muligt. Og Peter kvitterede blandt andet ved senere i sit liv at tage moren med til Danmark, og hun også til sidst døde. Peter var dygtig og opfindsom. Han blev uddannet skibsmaskiningeniør i Hannover, og fik dernæst fast arbejde på hans værft i Kiel, hvor han udførte et dygtigt og professionelt arbejde i næsten cirka 20 år. Det var også i den egenskab, han ombord på en ubåd kom til skade i begyndelsen af 70'erne. Historien om den skæbne kender vi alle. Og Peter blev, fyret, fordi han var åbenmundet og så vittighedsfuld. Han gik i land og bosatte sig i Skagen. Her forbarmede Ulla og Karin, fortalte mig forleden dag over Peter og nogle af hans kolleger. Peter fik varme. I blev kærester, og Peter flyttede ind, hvorefter I lever på polsk i godt 4 år. Men den 27. august 1981 blev I omsider gift på Skagen Rådhus, og fik ydermere Guds velsignelse i den svenske sømandskirke cirka 10 år senere. Jeres ægteskab udviklede sig hurtigt til et arbejdsfællesskab, både sammen, men bestemt også hver for sig. Peter var kolossalt kreativ og betegnede sig selv som autodidakt sølvsmed, hvilket er noget nær en urimelig underdrivelse, for han var simpelthen så dygtig og har kreeret nogle fantastiske smukke og dekorative smykker. Peter har altid haft masser af plads omkring sig, men der er ikke beslag på ret meget plads til sig selv. Bare han kunne sidde på sit lille værksted og lave smykker, trivedes han. Og gennem mange år passede han til med den afbutik, som de drev i fællesskab, og hvor kunderne altid mødte en hjertelig og imødekommende Peter. Du, Karin og Peter, rejste også temmelig meget blandt andet til Rio og Santa Sport, og Peter skulle have sin cykel med. Han huskede altid jeres bryllupsdag, og I nåede at opleve 35 års lykkeligt ægteskab, hvor de gav hinanden udstrakt frihed til at passe hver sit også. Fra tidligere ægteskab i Tyskland havde Peter fået datter, Renate, som ikke er til stede i dag. Den fik taget en værdig afsked med sin far i december måned sidste år. For ellers blev Peter en fuldgyldig del af Karins store familie her i Skagen. For dine børn og børnebørn i Peter under samlebetegnelsen Opa, hvilket vidner om et tæt og kærligt forhold. Du, Jan, kaldte ikke Peter for Opa, men blev til gengæld adopteret af Peter, der blev som en far for dig. Han kunne godt være streng, men retfærdig. Mens du, Heidi, fik en løsere tøjler, men også altid følte, at Peter var for dig. Det er også Peters skyld, at de meget hurtigt lærte at både tale og skrive tysk. Ligesom Peter altid viste sig som elev og interesseret i mange veninder og kammerater. I tog med hjem, og så lærte til at overnatte i kælderen. Der hersker ingen tvivl om, at Peter elskede jer, og var så glad for, I ville være hans familie, og I nu har været en vigtig del af jeres. Det gælder selvfølgelig også mange børnebørn, 4 oldebørn, som Peter nåede at blive Opa for. Han var over for jer elskelig og opmærksom, og gav tit nogle sjove gaver til fødselsdagen. Men jeg fornærmer ikke de øvrige børnebørn, når jeg i dag fremhæver det helt enestående forhold, som Peter udviklede til Katarina, bare kaldet Katter. Hun kunne ikke være til stede i dag, men nåede gudskelov at tage hende på alle måder
meget følelsesladet afsked med sin overalt elskede bror. Han fortalte en smukke historie for hele verden, var klog og inspirerende, og betroede Kats, at han nu, hvor han jo altså er død, stadig befinder sig inde i hendes hjerte, hvorfra rigtig mange gode minder kan hentes og genopfrisket af rigtig. Kat er stolt af at være hendes barnebarn. Så får der en endnu særdeles entusiastisk cykelrytter i Peter. Også sammen med hans gode ven, for han var en sovepræst til Jessen, med hvem han tog på blandt andet en tur fra Trondheim til Oslo. Peter cyklede også blandt andet Peking og Paris, fra Quito i Ecuador til det sydlige Argentina. 10 gange rundt om Sveriges største sø Vättern, eller i den mindre udgave nogle småture i Vendsyssel. Hemmeligheden bag præstationerne, jeg ved det ikke, jeg kender kvalificeret, har måske noget at gøre med den rødvin, han i forvejen er hentet i sin drikkebog. Til sidst var ånden som end stadig reddet, men kødet var blevet skrøbeligt. Han var faldet en gang, slået sig på vandet, og så fra omtrent 2017 var det slut med at cykle. Efter kirkegangen søndagen tog Peter trofast ned i Marineforeningen, spiste frokost. Fra sin tid i Tyskland og i ubådet bevarede Peter et godt venskab med Dieter, ligesom nu afbødte på Møller også tale med blandt hans nære venner. Ingen blev vred på Peter. Der var omgængeligheden selv, og aldrig begyndte et skænderi. Måske fordi han som antydet indledningsvis hvilede i sig selv og tillade trivedes særdeles godt i sit eget selskab. Han var nøjsom og meget lidt forholdsfuld. Et hele vejen igennem godt og elsket menneske, som vi er rigtig mange, som kom til at savne. Fredag den 10. januar så var Peter stille og roligt i døden hjemme på Øster Strandvej. Hele familien fik taget god afsked, og Peter fik fred efter et godt og meningsfyldt liv. Nu er Peters liv lagt hen til Gud. Gud tager vare på det, som betros ham. Gud er kærligheden til livets Gud, som sætter sin magt ind på af vores, og Peters liv ikke bare slutter ved døden. Ved dåben for mange år siden blev Peters død forberedt, men kun fordi Gud derved lige skulle foregribe den opstandelse, så både Peter og vi får del i, når vi dør, i troen på Jesus Kristus. Som en trodsig og ukuelig forkyndelse lyder det evangelium om Peters kiste, ikke for derved at vække Peter til live igen, for han lever hos Gud. Men det sker for at vække os til live igen. For sorgens børne, ud af savnets verden. Vagt op til dit liv i tro og kærlighed, med Peter i kærlig og taknemmelig erindring. Peter havde et yndlingsbibelsted, som vi også kan se på det omdelte ark, mens jeg nu vil afslutningsvis på talen vil recitere i salme 23 i det gamle. Herren er min hyrde, jeg leder nu ud. Han lader mig ligge i grønne enge, han leder mig til det stille vand. Han giver mig kraft på ny, han leder mig rette stier for sit navns skyld. Selvom jeg går i åndens dag, frygter jeg intet ondt, for du er hos mig. Din stok, din stav er min trøst. Du dækker bord for mig for øjnene af mine fjender. Du salver mit hoved med olie. Mit bæger er fyldt til overflod. Godhed og troskab følger mig, så længe jeg lever, og jeg skal bo i Herrens hus alle mine dage.
Guds evige fred være dig, Peter. Og Guds trøst, nåde og velsignelse være med alle og sammen. Amen. Det næste sang, salmen for det omdelte ark, det står
salmebogen, vi har fundet noget, der står op. Det er, du kom med alt det, der var dig. Det er i Højskolesangbogen på 153. Du kom med alt det, der var dig. Men hvis frygten for at miste gør os angst for at elske, så har døden sagt det sidste. Jesus siger, jeres hjerte må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. I min faders hus er der mange boliger. Hvis ikke, vil jeg så have sagt, at jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Og når jeg går bort og har gjort en plads rede for jer, kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Og hvor jeg går hen, der kender I vejen. Men Thomas tvivler om sagde til ham, Herre, vi ved ikke, hvor du går hen. Hvordan kan vi så kende vejen? Jesus sagde til ham, jeg er vejen og sandhed og liv. Ingen kommer til faderen uden med mig. Kender I mig, vil I også kende min fader. Og fra nu af kender I ham og har set ham. Så skal vi synge den næste salme. Det er ikke i den rigtige rækkefølge, men det er min Jesus, lad dit hjerte få og bæres på salmesædet. Det er nummer 217 i salmebogen. Min Jesus, lad dit hjerte få. Som ved sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Peter Heinz Albert Ernst. Af jord er du kommet. Til jord skal du hvile. Af jorden skal du igen opstå. Lad os sammen og i kor bede fader. Fader, du så stærke i himlen, helliget ord i dit navn, kom dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader
modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Så vil Karin meget, meget gerne, om vi efter højtiden her vil deltage i den indsammenkomst, som er arrangeret på Hotel Skagen i Banegård, altså lige efter højtiden her, hvor alle er hjerteligt velkommen. Tusind tak til jer alle sammen.